Det er blevet guitartid, og i dag vil jeg vise dig, hvordan du kan spille Blowing in the Wind af Bob Dylan. Det kommer blandt andet til at lyde sådan her. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Det er noget af en folkklassiker, vi skal kaste os ud i her. Der er kun tre akkorder, så den del er rimelig nem, men til gengæld kan strummingen altså godt volde nogle problemer. Men jeg skal selvfølgelig nok vise nogle forskellige udgaver, så du har mulighed for at være med, uanset dit niveau. Vi skal have capo på i syvende bånd, hvis vi skal spille sammen med Bob. Men for den her resten af den her lektion, der ryger capoen altså, sådan, så du kan være med, hvis du ikke lige har sådan en liggende. Og så vil jeg sige til dig, at hvis du har udfordringer eller spørgsmål eller et eller andet i forhold til den her lektion, så er der altså mere hjælp at hente inde på min hjemmeside, som hedder guitartid.dk. Okay, lad os komme i gang. Vi starter med at kigge på akkorderne. Vi skal bruge en G-dur, og det skal være den G-dur bare med tre fingre. Og endnu bedre er det faktisk, hvis du kan tage den uden din pegefinger, så bliver skiftet til de andre akkorder, nemlig meget nemmere. Så vi skal lidt op i tempo. Så skal vi bruge en C-dur. Så ser sådan der ud. Og vi skal bruge en D-dur. Lad os bare komme i gang med at spille stykkerne igennem. Blowing in the Wind starter egentlig med en lille intro på bare en takt G. Den hopper vi lige over lige nu. Og så går vi direkte på verset, som er 12 takter, hvor der i de fleste takter er to akkorder i hver takt. Nu spiller jeg bare fjerdedelene, og jeg skal nok gøre det langsomt, så du forhåbentlig kan være med. Lad os bare komme i gang. Her kommer verset. 2, 3, 4 og... 3, 4 og 1, 2, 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 3, 4 og 1. Yes, det var verset. Lad os bare gå videre til omkvædet, så spiller vi lige det hele igennem, inden vi går i gang med rytmer og de mere sådan finesseagtige ting. Omkvædet er faktisk kun fire takter, men den sidste takt er kun to fjerdedele, så der skal vi altså kun tælle to slag, inden vi går videre. Så der skal man lige have tungen lige i munden. Men det er jo de samme tre akkorder og stort set samme fornemmelse, så lad os bare lige spille de fire takter i omkvædet. Kommer her. 2, 3, 4 og 1, 2, 3. Sådan der, og så mangler vi faktisk kun et lille mellemstykke, så har vi været det hele igennem. Så lad os lige nappe mellemstykket også, det er meget ligesom omkvædet, også fire takter, men her er den fjerde takt, altså en hel takt. 2, 3, 4 og 1, 2, 3, 4 og 1, 2, 3, 4 og 1, 2, 3, 4 og 1. 3, 4 og... Perfekt. Så har vi faktisk alle stykkerne, så nu skal vi bare have noget fed rytme på, og så kører det derudad. Man kan sagtens spille den her med fjerdedel, selvfølgelig. Det lyder fint nok, specielt når man kommer lidt mere op i tempo, end vi har været nu. Men hvis man vil tættere på Bob Dylan og tættere på hele folkscenen i 60'erne i USA, så skal man spille en rytme, som baserer sig på 8. dele. Det er altså de underdelinger, der siger sådan her. 3 og 4. 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1. Så man spiller alle de der overslag med os, ikke? Og vi skal faktisk spille alle 8. delene som nedslag.
Selvom man nogle gange spiller ned og op. Det skal vi ikke her. Og ikke nok med det, så skal vi faktisk også være lidt præcise med plektret i forhold til de 8. dele. På alle pulslagene, der spiller vi en enkelt streng. Det er enten den dybeste streng eller den næst dybeste streng, alt efter hvorfor en akkord vi er på. Og på ovslagene, der spiller vi et lidt bredere slag på sådan, hvor vi fokuserer på de lyse strenge, ikke? Så man får sådan en vekselvirkning. Vi kan lige prøve at gøre det ganske langsomt og bare blive på en G-dur, så kan du lige prøve at høre, hvordan det er. Kommer her. 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4. Lad os lige få den her rytme lidt op i tempo, og lad os få den øvet på de andre akkorder også. Det er sådan, at når vi kommer til C, så skal du ramme den femte streng, den næst dybeste streng, med det her på pulslagene. Og den klart nemmeste måde at gøre det på, i stedet for at være helt sindssygt præcis med de plekter, er ligesom at dæmpe den dybeste streng med din tommelfinger, sådan så at hvis du rammer både den dybe streng og femte streng, så lyder det primært som om du rammer femte streng. Ikke? Så kan man sagtens spille sådan her. Og man altså ikke er vanvittigt præcis med pulslagsslaget der. Og fuldstændig det samme gør sig gældende på D-akkorden. Der skal vi også have fat i den femte streng i den her sang i hvert fald. Så den bliver den sjette der at spille. Således oplyst, synes jeg, at vi skal øve sammensætningen af de her akkorder med vores nye rytme. Lad os spille de første fire takter af verset, så får vi det lige ud igennem. Du skal nok få mulighed for at øve det hele lidt senere. 3 og 4 og 1 og 2 og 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 3 og 4. Det lyder allerede rigtig godt det her, og hvis vi satte det op i tempo, ville det være super godt, så kan man sagtens spille det. Men Bob Dylan har en lille trick til os i posen i forhold til strummingen, for ligesom at gøre det endnu mere levende, kan man sige. Han varierer det lidt i løbet af sangen, men nu viser jeg dig lige, hvad hans udgangspunkt er. Det er fuldstændig, som vi har gjort nu, men så med to små opslag lige lusket ind i løbet af takten. Nu gør vi det bare med en flad hånd over strengene, og så lyder rytmen sådan her. 3 og 4 og ned, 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 op, ned, ned. Ned, ned, op, ned. 1 og 2 så og 3 og 4 så og 1 og 2 og 3 og 4 op, ned. Så han har altså lige sådan en lille opslag hver anden gang, kan man sige, efter han har spillet de her veksel. Det skal vi selvfølgelig lige øve med en akkord, så nu bliver vi bare på G. Og så prøver vi lige den her nye Bob Dylan-agtige rytme. Kom her. 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og lidt hurtigere. Lige præcis. Lad os lige nappe den også på de fire første takter af verset, så du også lige får en fornemmelse af, hvordan den lyder, når man skifter akkorder. 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 Perfekt, så har vi den fede folk strumming op at køre. Så mangler vi bare lige en enkelt ting, så spiller vi fuldstændig ligesom Bob Dylan. Næsten, i hvert fald. Ingen spiller fuldstændig ligesom Bob Dylan. Men det vi mangler, det er nogle små eller store variationer i basstonerne, som Bob han bruger, når han spiller.
Og den her del er en lille smule udfordrende, kan den godt være. Så hvis du er relativt nybegynder, så skal du måske springe den her over, og så bare spille derudaf med den her rytme, vi har arbejdet med indtil videre, og være rigtig glad for det, så kan du altid vende tilbage. Men hvis du gerne vil udfordres lidt, så spiller Bob Dylan altså nogle forskellige bas-toner rundt omkring i den her sang, som jeg lige vil lære dig. Vi starter på verset, for der er det nemlig rimelig overskueligt, og det han gør, det er, at han varierer, altså vi har vores pulsslag på de dybe strenge her, ikke? Og den tone, som han spiller på den dybe streng, og pulsslagene, den varierer han en gang imellem. Og på verset varierer han den sådan, at hver gang man spiller C, så starter man med at spille her, tredje bånd på femte streng. Men så det andet slag, der er på C, der skifter han til andet bånd på femte streng, og det gør han ved at sætte langemanden en streng op, inden vi har vores dobbeltslag der, ikke? Så når vi kommer til C, så lyder det altså sådan her. 3 og 4 og så ellers bare derudaf. Ja, det gør han altså hver gang, man kommer til C på verset. Så lad os lige spille de første fire takter af verset igen. Og så de to gange, der kommer en C, så spiller vi vores lille bas nedgang her. 3 og 4 og 1 og 2 og 3. Så kommer vi til omkvædet og mellemstykket, som jo stort set er det samme, bortset fra de sidste to slag i omkvædet. Og han gør også helt det samme i forhold til de her bas-variationstoner, ikke? Men det er til gengæld ret meget mere kompliceret, end det var i verset. Så nu napper vi det bare lige langsomt. På C, starter jo på C, der gør han fuldstændig det samme, som han gjorde i verset. Så starter her på tredje bånd, femte streng. Ned til andet bånd, femte streng. Så kommer vi til D-akkorden. Den starter med femte streng lys. Og så er variationen her, at man sætter pegefingeren op på sjette streng i andet bånd, så man får den her tone. Og hvis det skal lyde rigtig lækkert med den her D, så skal du faktisk justere din langemand op der, hvor pegefingeren var før, op på tredje streng andet bånd. Så det bliver den her bevægelse, at du starter her, og så rykker både pege og langefinger derop til. Man kan sige, hvis man ikke når det, når vi nu skal lidt op i tempo, så går det fint nok bare at tænke, at det er en bas-tone. Men i den perfekte verden skal det være sådan her, ikke? Yes, og så kommer vi til G. Der er faktisk ikke noget. Ikke nogen variation der, som den eneste akkord i omkvædet. Så kommer vi til C. Og anden gang C kommer i omkvædet, der er variationen anderledes. Der spiller han først femte streng. Tredje bånd er det. Og så skifter han ringefingeren op til sjette streng på tredje bånd, til den tone. Så det kommer til at lyde sådan her. Yes. Lad os lige stoppe der, fordi det er faktisk alle de variationer, der er. Så gentager man det, kan man sige, på de efterfølgende akkorder. Så nu tager vi bare lige de to første takter af omkvædet med alt, hvad der bimler og bamler af variationer og opslag og sådan noget, men i et langsomt tempo. 3 og 4 og... 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og... De næste to takter er C, D og G, hvor den sidste er en halv. Men der sker det samme i variationerne, som der gjorde i starten. Så for C er det tredje bånd, andet bånd, til D, lys, femte streng, til den her op på... andet bånd, sjette streng, og så bare til G, hvor der ikke er nogen variation. Og så kommer vi til mellemspillet, og mellemspillet er helt det samme som omkvædet. Med de samme variationer, bare lige to slag ekstra i den sidste takt. Så lad os lige prøve at spille et helt mellemspil med alle variationerne, så får vi også lige ud af det. 3, 4 og 1, 2, 3.
der sker jo faktisk rimelig meget nu, kan man sige, både med veksel, bas og variationer og opslag og sådan noget. Og hvis du skal droppe noget af det, mens du arbejder på noget andet, så vil jeg anbefale dig, at du i hvert fald i omkvædet dropper de der opslag, og så simpelthen bare spiller nedslag, samtidig med at du arbejder på dine bas-variationstoner, så det bare bliver... Så lad os bare derude af. Det kan man nemlig sagtens fortælle, det er super godt, specielt når vi kommer lidt op i tempo. Og nu er der simpelthen bare tilbage at spille alle stykkerne igennem. Vi spiller en lille intro på den ene takt, så kommer der et vers på 12 takter, et omkvæd på, lad os sige, 3,5 takt, og så vores mellemstykke på 4 takter. Og hvis du ikke får alle de små detaljer med, så er det helt okay, det gør jeg sikkert heller ikke. Men man kan jo starte et eller andet sted, og så bygge det op og øve sig på det, ikke? Nu prøver vi i hvert fald. 1, 2... Super godt. Og her hvor vi er nået til nu, så er det simpelthen bare vers, omkvæd, mellemspil, vers, omkvæd, mellemspil, og så er man færdig. Så har Bob sagt alt det, han skulle sige. Og jeg har faktisk heller ikke så meget mere at sige om det her nummer. Jeg håber, at du bliver både udfordret og underholdt, når du skal lære det. Og så vil jeg bare opfordre dig til at stikke ind på min hjemmeside, guitartid.dk, hvis du ikke allerede er der. Fordi der er masser af andet gratis guitarundervisning, som forhåbentlig kan inspirere dig. Ha' det rigtig godt.